Unikaallatsiaqerluta maanga uteqqippugut tassuani starte igen. Jeg kan se, at der bliver oversat simultant tolket i koordinator. Og vi har fået et spørgsmål i Facebook. Vores fanger i Thule, vi er gerne de siger jo, store fanger i naturen, de går ikke snakke så meget om eventuelle ting, men jeg kender dem. Fordi begrænsninger, som det kommer ud for som fanger, synes vi, det er meget for dem, ud over at naturen også sætter meget begrænsninger for deres erhverv de senere år. Du kan bare tage det som eksempel hvalfangst. De har et tradition på hvalfangst, hvor de først harponerer, og så bagefter først skyder det. Og så er det forskellige sæsonpræget fangst. Hvordan kan I sikre, at de forskellige tiltag, I laver, passer til området for at ære vores fanger i Thule? Det er Rasmine Jarmiersen, der stiller spørgsmål. Kan man lave specielt tilpasse åbninger til Thule? Hvad siger I til det? Først meget spændende spørgsmål. Vi har fra partiet Naderak har taget det nøjagtigt samme punkt i Landstinget. Netop fordi fangsterhvervet er meget anstrengt deroppe i Thule. Også fordi vi ved, at begrænsninger om hvalfangst. Vi har sagt, at det ikke er nødvendigt til store begrænsninger i de områder især. Vi kan tage bare som eksempel dengang var der jo is om vinteren her i Diskebugten. Dengang, når det hele lægger til med is, så er det så sæt. Og så fanger man heldigvis fanger man masser af hvaler. Men i dag, der begrænser man fangsten af hvaler så meget, at selv fanger som har det som hovederhverv, er meget begrænset, at de kan fange. Hvad de gerne vil gøre fra partiet vi vil komme med et forslag til sektor, at det der skal ændres. Især for Thule-fangerne. For deres gamle kultur. Vi må respektere deres måde at tage på fangst. De tager ud med kajak, og så harponerer det, før det eneste sted, man bruger det der metode. Det må vi værne om. Ja, det kan vi forstå. Og det næste, det er mig. Vi er også tilpasset. Nu er der kom til valg her, fordi at så nu som fanger og politik inden for fangst, det er ikke lykkeligt løsninger. Den måde, som Landstinget arbejder med tingene, de udskyder mange sager, fordi det ikke kan blive enige. Hvad vi så gør? Vi kom frem fra nogle der nej, fordi vi vil forbedre disse lovgivning til samarbejde med fangerne.
Vi kan ikke straffe fangerne oven i alt det. Vi kan bare tage det som et eksempel. Der er mange valer i Riddersvang, og der er også mange andre steder uden af fjorden. Derfor synes vi, at det er meget vigtigt, at der skal være et tæt samarbejde, hvis vi skal forbedre disse forhold. Dem, der har fangst fiskerierhverv som hovederhverv, dem fratager man, og så går der flere år, inden de kan få det igen. Fangerne, de burde være dem, vi må kalde biologer, fordi vi så meget om det der. Det er fangerne, der skal være biologer, mener du? I hvert fald til et samarbejde med biologerne. Når vi tænker på Naturinstituttet, man må i Naturinstituttet ansætte fangere, så de også har nogle eksperter i huset. Hvordan vil I gøre det? Kærlighed fra Umannak. Det kan også være, at jeg møder fangerne til. Men uden at se nøjagtigt, hvor jeg kommer fra. Hvorfor snakker vi så nidladende om fanger, men vi skal være stolte af, at vi stadig har fanger? Det skal de... Og så kommer fangsten. Jeg kommer fra Umannak. Min far fanger hvaler, da jeg var lille. Men hvalerne passer også sig selv, og naturen passer fangsten. Og vi låner dem bare, vi bruger dem. De kommer og forsvinder. De kommer og forsvinder. Men vi snakker om tulefangerne. Det er det, vi snakker om. Vil du tilpasse ordninger til tule? Altså vil vi fra Siumuts side gøre det, og vil gerne gå foran. Vi vil gerne gøre det, at det er vi fanger til vores eget forbrug til familien. Det er ikke noget varer, der skal sendes til andet. Det er noget andet. Det skal selvfølgelig undersøges meget. Det skal igennem mange ordninger. Men når vi selv fanger vores kød og fangst, så må vi respektere, at det er vi forsøger familierne med det. Vi vil fra demokraterne sige, at det er befolkningen, vi er stolt af, og vores værdier. Altså vores system passer ikke til Grønland. Jeg vil også sige til Siumut, I vil gerne være foran. I har jo været styrende i mange, mange år. Forholdene er Qaanaaq som Mellingaaq. Fangere som unge fangere, de står bare og kigger. Partinadrak. Du har sagt Partinadrak i mange år. Du snakker hver eneste valg. Så må vi have det flere. Det bliver aldrig realiseret. Det skal vi ændre fra demokraternes side. Siumut, det bliver påpeget derfra, hvad vil I sige til det? Nivi Olsens
påpegelse. Det er helt specielt fangerne i Qaanaaq. De er fanger helt stille og roligt, der fanger det. Det må de også fortsætte med, uden at blive forstyrret fra vestkysten. Hvad vi gør noget. For jeg synes, de kan fange det, uden at de går ud over bestanden. Hvordan vi gør, så må vi, når flyveren flyver fra Ilulissat Qaanaaq og Tole, så det er nok det eneste, der kommer udefra. Men ellers har det Frederud til at fange deres egen fangst. Tak fordi du fik mig til at svare. Min far er fanger og fisker, siden jeg var barn. Jeg har været ude for mange oplevelser i det der erhverv. De er ikke kun lysetiger. Der er mange, som er meget, meget anstrengt. Og det kan jeg forestille mig, at det også skal være tilfældet i Qaanaaq. I mørke perioder, og når isen er dårligt, så er de faktisk udelukket at fange noget. Når man har det der forhold, så må vi sige, at det er helt specielt fange vi kommer her for ikke bare for at sige imod demokraterne. Vi skal jo, vi har ret til at sige de meninger, vi har. Inuit Ataqatigiit med hensyn til fangstdyrene. Hvordan kan man tilpasse forholdene i jagten på den? Det er vi begyndt på. I finansloven har vi også 5 millioner kroner til for eksempel fangsterhvervet i Qaanaaq, for at beskytte vores arv i den måde, vi driver fangst på. Når vi har møder i internationale samarbejdsorganer, for eksempel i NAMCO, og det er dem, der kommer der er medbestemmende, hvordan vi kan indrette vores fangst, og hvilke kvoter der skal være, og det kan vi ikke komme udenom. Og fangerne af Qaanaaq har en speciel vending, og de driver fangst, som er meget værdifuld for vores kultur, så vi er nødt til at udnytte deres viden bedre. Specielt med hensyn til fangst, så er vi nødt til at samarbejde med kommunerne for at indrette fangsten på den rigtige måde og mere tilpasset måde. Og vi er nødt til også at se på veterinærkontrollen, sådan at vi kan få mere forsyning af vores egne produkter her i Grønland. Indtil 1987, der var det mest fangerne havde mest erhverv som var fangere, og hvor det indhandlede sælskind. Og jeg så, at som et chap, at koalition der var med i koalitionen i 2015, som med hensyn til
Og så med hensyn til skind, så vil man flytte produktion gavningen af dem, og det kan vi ikke være med til fra. Og det er ikke alle steder, det er ikke alle steder, hvor man har fiskeri som erhverv. Det er også mange steder, specielt i bygderne, som kun har fangst som erhverv. Og med hensyn til befolkningen i Upernavik og Qaanaaq, så er man nødt til at besøge stederne og i samarbejde befolkningen indrette fangsten af disse steder. Hvor de lavede deres egne fangstbegrænsninger for at bevare ressourcen. Og det er jo klart, at vi er nødt til at lave fangstbegrænsninger for at bevare ressourcen. Men spørgsmålet er, hvordan man laver de begrænsninger. Skal de laves fra centralt hold, eller skal man i højere grad tage folk med på råd? Og der er Qaanaaq faktisk speciel. I Qaanaaq, der har vi en helt unik chance lige nu. Fordi i Qaanaaq, der er de begyndt at fiske hellefisk. Og det er sådan, at i Qaanaaq, der er det faktisk kun folkene fra Qaanaaq, der fisker de hellefisk. Og det betyder, at vi kan lægge ejerskabet af de hellefisk, som er i Qaanaaq, op til de mennesker, der bor i Qaanaaq. Sådan, at de selv med hjælp fra Naturinstituttet, eller hvad de vil, kan forvalte deres egen hellefiskeressourcer, sådan at de får det allerstørste udkast, de kan der. Men det er virkelig en unik chance for at lave lokal forvaltning af en lokal ejet ressource. Og så det er med hensyn til afgifter. At med hensyn til vareforsyningen her i kommunen af Narsaq, der er det sådan, at afgiften er i 40% i afgifter, uden at der at vi betaler 25% for eksempel i moms. Vil være arbejde for, at i stedet for at afgifter på 40%, at man indfører et momssystem med 45% i afgifter. Det er løbet var ikke for god, så spørgsmålet vil blive gentaget. Jeg kan ikke forstå en høj afgiftssystem her i Grønland i stedet for at bruge momssystemet. Jeg vil gerne vide, om der er nogen, der vil arbejde for indførelse af momssystemet. Kan I høre det? Tak til spørgeren. Jeg mener, jeg tror, at jeg har forstået, hvad du mener. Det er rigtigt, at der hvert år indføres afgifter, varer og så eksportprodukter. Og vi er nødt til at se helt klart, at det er beskatning bare benævnt på en anden måde. Og derfor mener vi, at endnu der ret sikkert, at vi er nødt til at indføre et skattesystem, der er tilpasset her i Grønland. Og når der snakker om flere indtægter til landskassen, så snakker man altid indførelse af afgifter.
for eksempel sukkerafgiften. Og når man indfører afgifter, så er det mindst bemidlede, som bliver ramt. Vi er nødt til at indføre et afgift og indføre skattesystem, der er tilpasset her i Grønland. Lige meget hvilken kvalitet der er, så det snakker om forhøjelse af afgifter. Og så vi er nødt til at ændre afgiftssystemet. For eksempel dem, der har mere indtægter over 1 million kroner, skal betale højere i skat. Og så vi kan høre, at de andre partier ikke er enige også. Så skal vi blive ved med at benytte vores afgiftssystem, som rammer familiernes husholdning, og som specielt rammer det mindst bemidlede. Med hensyn til varerne, som importeres, fødevarer, der importeres. Og der mener jeg, at man kan indrette det således. Og vi er nødt til at sætte grænser for at importere fødevarer fra for eksempel fra Danmark til høje fragtpriser. Så vi er nødt til at have mere samhandel med vores naboer, Island og Canada. Og så vores vi mener at samarbejde mere med vores naboer, så vil vi have kunnet flere midler til vores daglige fornødenheder. Altså demokraterne, hvad mener I? Ja, vi mener, at befolkningens det kan bruge til deres livsfornødenheder, at der er vi nødt til at gøre bedre. Og der Siumut er i tiden, så det er begyndt at snakke om, så vil man indrette det således, at det er selskaberne skal kunne styre deres økonomi. Vi er nødt til, vi kan ikke blive ved med at hente penge fra folks lommer, så vi er nødt til, hvordan vi kan så indrette os, hvordan vi vil fremme økonomien. Det er ikke sådan, at det skal, vi kan ikke blive ved med høje afgifter, så vi er nødt til at indrette os på en anden måde. Man snakker om topskatten, så det er vi ikke enige i at indføre sig topskat. Og så en moms er bare endnu en skat, som faktisk vender den tunge ende nedad. Det betyder, at der bliver mindre til det mindre bemidlede. Men vi har i forvejen et meget knudret system, hvor skatter og boligsikring og institutionspladser osv. gør, at det dårligt kan betale sig for nogle folk at arbejde. Det gælder om at få ryddet op i det system, så vi får et simplere system, som alle kan forholde sig til, hvor det kan betale sig at arbejde. Og ikke mere topskat. Vi har topskat i forvejen. Undskyld.
Det skal være simpelt, det skal være enkelt. Vi skal have en flad skat. Vi skal væk fra det der samspilsproblem, der er med boligsikringen og skatten og det ene og det andet og tredje. Flad skat, ingen topskat, ingen moms. Det er simpelthen for rodet. Tak for spørgsmål. Man stiller tit spørgsmål, hvor skal vi så hente pengene fra? For jeg kan huske, det der seafood, fordi vi er blevet ramt på grund af tunnelsystemet. Nu snakker vi om moms. Hver landstingsmøde, så kommer der altid afgifter. Så indfører det afgifter. Så er det kvoter samtidig med. Der er mange unge i bygderne, som ikke kan starte med at fiske. Og samfundet siger, at vi vil gerne være selvstændig stat. Og samtidig så begrænser det med alt det der afgifter. Man begrænser folk, der gerne vil arbejde. Det er ikke muligt at lave moms og afgifter. Hvorfor laver man ikke udvikling inden for fiskeriet i stedet for? Ole Dok, hvad vil I gøre? Der har været store ændringer de senere år med forskellige afgifter og den slags ting. Det er meget, meget dyrt at leve i Grønland i dag. Vi får mange varer ude fra andre lande, selvom vi selv kan klare os her ved vores egne. Vi får mange varer fra Danmark, og vi kan måske få nogle billige brædder fra Baltikum i Canada, og i stedet for afgifter og moms. Jeg synes, vi skal til at kigge på, hvad kan vi selv klare at skaffe her fra Grønland. Fragtudgifter, både ind i Grønland, også mellem Danmark og Grønland. Vi bruger utrolig mange penge til fragt. Hvorfor formidsker vi ikke den slags ting, og så prøve at se, hvad vi selv kan finde i vores egne ressourcer. Afgifter. Hvis det skal være afgift, så må det være de varer, vi får udefra. Fordi i dag er det sådan, at grønlandske råvarer er dyrere end de varer, vi får fra Danmark for eksempel. Hvis vi skal have lige behandling, så må vi sørge for, at vores egne råvarer, det må være det, vi skal værne om. Det er demokraterne, der indfører 5% afgift. I skal ikke sige, at de er Naderak, der er skyld. Så må I lave en fiskeribank. Ikke kun de større byer, men alle fiskere i Grønland kan bedre klare sig. Det er så anstrengt forhold i dag, at hvis man ikke har penge, så kan man jo ikke starte nogen. Så må vi starte en fiskeribank, så det kan få mulighed til at starte det. Jeg er meget forbavset over. Hvad sagde I før? Vi skal samarbejde. Nu har I lige pludselig de modsatte. Altså, de er 4 år siden. Siumut
leder, da vi mere værdi på 400 kroner, de har jeg aldrig glemt det. Så, fordi så nu I får stemmer fra sidste gang. Jeg er glad for, at I begynder at snakke om frihed. Jeg synes, at I skal ikke straffe mennesker, der knokler. Det er ikke passende. Vi må tage det næste spørgsmål. Vi har spørgsmål vedrørende pension. Vilkårene for pensionister. Jeg har et spørgsmål. Vi fortsat have folk skal flytte til Danmark. Hvad med det der beløb i afsættet til alderdommen? Vi hører jo tit, at pensionister flytter til Danmark, fordi der er det lettere med levevilkår. Men ikke kun pensionister, men også de unge mennesker flytter også til Danmark. Hvornår trækker I gardinerne for din vej? Pensionister betaler yderligere skat. Mødrederne først. Når man snakker om topskat for eksempel. En lille småkage. Den skal deles med de børn og voksne og ældre forsorg og alle andre. Så skal vi hente penge fra lønningerne. Det må stoppes. Skal pensionister holde op med at betale til skat? Jeg synes, det er meget vigtigt, at vi sammen snakker om, hvordan det gamle... For det gamle skal jo gerne blive i Grønland. I dag, der flygter de til andre lande, og vi er nu 55.000 fra 56.000, over 56.000 før. Så det er fratagelse af ens frihed, og kan ellers leve lykkeligt i sit land og tilbagegang. Vi synes, at med hensyn til fremtiden, I har svaret det næste, det er Siumut. Skal pensionister betale skat? Når landstingsvalget er overstået, så skal vi sætte sammen og snakke om, hvordan kan vi stoppe fraflytning fra Grønland. Gamle og børn og unge, hvordan er det, vi skal gøre. Vi har ansvar fra Siumuts side. Hvordan vi gør fra Siumut. Jeg synes, at de der afgifter, det skal så lidt formindskes, sådan at mennesker, der er født her og bor her, kan blive i deres land. Lige i øjeblikket, der er der ubalance i Grønland. Der er unge mennesker, der rejser, og gamle pensionister, der flytter til andet sted, og der bliver mindre og mindre antal af folk i Grønland. Jeg synes, vi må prøve at stoppe den der flytning. Så er det Samarbejdspartiet. Skal pensionisterne... Jeg hedder Frans Nielsen.
Jeg synes, hver eneste valgkamp, så snakker man om bedre vilkår til gamle og børn. Jeg synes, vi skal samarbejde. Jeg er jo blevet gammel, og mine jævnaldrende er pensionister, men jeg arbejder stadigvæk. Nogen gør, når man bliver pensionister, og hans samlever eller kone arbejder, så trækker man, og det kan jeg ikke. Jeg har arbejdet i 52 og kan stadigvæk arbejde, men der er stadigvæk jævnaldrende, der holder op med at arbejde. Hvordan vil I gøre? Jeg synes, det er skamligt at straffe det gamle på den måde. Lad være med at bruge det som valgflæsk. Lad os samarbejde om det. Jeg her ansøger fra Atasut. Gamle og handicappede og folk, der flygter til Danmark. Tak for spørgsmålet. Det er noget, der har fyldt meget i mig. Gamle, som har arbejdet over 50 år her i landet. Når det ene bliver pensioneret, når konen arbejder eller mand, så har de ikke noget at leve for. Så har de ikke ret til at få noget pension. Det må stoppes. En hver person, de går ud over personen. Jeg er ikke nogen værdi. Jeg er ikke længere hjælp i hjemmet. Vi vil gerne fra Atasut arbejde for, at alle, der får pension, skal have pension alle sammen. Selvom ægtefællen har arbejdet eller ej. De samme handicappede må have samme behandling. Og førtidspensionister, de må også betragtes på den måde. Især selvom de har pension, at de også tjener lidt ved siden af. De betaler jo skat. Men hvis de får lidt smule indtægt, så trækker de beløb fra deres pension. Det må stoppes. Tak til Atasut. Så er det endnu Ataqatigiit. Tak, og Inuit Ataqatigiit har i flere år opfordret forskellige ting for dem, der har pensionister og har mindre indtægter og førtidspensionister. Og hvis vi kommer ind i samarbejde med naalakkersuisut i næste gang, fordi så vil vi gerne sørge for at være med til at snakke med de andre partier for at forbedre dette. Også der er mange mennesker, som har mindre indtægter, som slet ikke kan. Man skal ikke kun værne om det rige. Her har vi på sådan nogle forhold i dag. Vi må prioritere, hvad er vigtigst, at de gamle, vi skal sørge for at forhøje deres pension. Det må vi snakke om alle sammen. Vi skal blive gamle alle sammen. Og vi skal også opleve at have et værdigt liv. Hvor gamle bruger vi til, eller snakker vi om hver eneste valgkamp. Vi står stadigvæk på samme sted. Det er gamle mennesker, som har arbejdet hele livet, som vi har respekt. Vi må sige tak til de gamle, og så sige, at
og så udbetaler de pension, de har ret til, uden at trække noget fra. Vi har jo hørt det der valgflæsk hver eneste gang, der har været valg. Nu skal de have bedre forhold. Nu skal de ikke betale skat mere. Det skal have større pension, men vi står stadig på samme sted. Nogle gange så har det ikke engang... de kan ikke bo sammen med deres børnebørn. De kan ikke bo sammen med familien. Det er ligesom, at der bliver mere og mere afstand mellem familierne. Nu skal de have selvstændig bolig, og de... Det næste spørgsmål. Og nu er der et spørgsmål omkring børn. Skolebørn eller også unge, som skal opfordres til deres skolegang, for eksempel også der går i specialklasser. Med hensyn til børn og unge, der går i specialklasser. Og det har begrænsninger for, at børn, der går i specialklasser, har muligheder for at kunne klare sig selv i fremtiden. Hvordan kan man indrette det? Og vi der har børn i disse specialklasser, og man tager ikke i disse tilstand alvorligt. Skal vi begynde at gøre sådan, at vi begynder at tænke på at flytte til Danmark for at kunne ændre deres vilkår? Og som jeg er nødt til at blive opfordret til at lære i forskellige fag. Og skal vi virkelig flytte til Danmark, hvis vi vil være sikre på, at det får en god fremtid? Hvad skal vi gøre, at specialklasseeleverne får fremtidige gode vilkår? Mange tak for spørgsmålet. At hvis man tænker på, at man flytter til Danmark, så kan jeg desværre forstå det. At man ikke, det enkelte menneskes færdigheder snakker man ikke om. Og som selv indvalget er gode, er dygtige og har forskellige færdigheder. Så vi er nødt til at uddanne lærere, der kan hjælpe disse grupper af elever. Om det, vi snakker om fysisk handicappede har ADHD, så har det samme værdi som andre elever. Så vi er nødt til at indrette tingene således, at de får mulighed for en god fremtid. Det næste er demokraterne, Nive Olsen. Mange tak. Jeg vil begynde med en historie fra virkeligheden. En elev, der har ADHD og som har gået i skole i Grønland. Og der var ingen, der havde kræfter til at hjælpe barn
i Grønland, så de var nødt til at flytte til Danmark, og han er i dag en af de største eller bedste til matematik. En af de bedste elever i matematik i en dansk skole. Så vi sætter begrænsninger hele tiden, og vi arbejder på at sætte forskellige begrænsninger for befolkningen. Og vi har gjort det, at i lærerfisor i læreruddannelsen, der har vi arbejdet for at forbedre tingene. Og jeg er meget glad for, at da vi var i koalitionen, at vi har arbejdet for dem, fordi at vi kunne se resultaterne på et senere tidspunkt. At vi overser dem, der har autisme og lignende, og vi sætter begrænsninger for dem i stedet for. Ja, specialklasse, superklasse, børn der har særlige evner. Og lærerne skal have bedre værktøjer til de forskellige grupper af elever. Og også i skolen, i skolevæsenet, der er man nødt til at kende forskellige grupper af elever. Så her i dag der er nødt til at finde informationer på internettet for at kunne bestemme sig til, hvordan de skal behandle det enkelte barn. Vi skal have specialister. Vi skal også have specialister her i Grønland, for vi kan ikke acceptere, at på grund af forskellige forhold, at folk flytter fra Grønland. Yes, jeg mener også, at man er nødt til at tage ansvaret, da demokraterne havde partierne, hvad vil I gøre for at sikre, at eleverne bliver her i Grønland? Hvad vil I så gøre? Når man har politisk arbejde, så skal man også erkende, at man har lavet fejl. At det er gået skævt for vores skolevæsen her i Grønland, selvom vi har indført at officielt i den gode skole. Så vi er nødt til at spørge os selv, har vi skabt en god skole, og der har vi fejlet. Dem, der halvdelen af afgangsklasserne fra skolen får ikke en uddannelse på grund af manglende en uddannelse på grund af manglende danskkundskaber. Hvorfor kan vi ikke indrette vores uddannelsessystem sådan, at det er grønlandsk, man skal have som undervisningssprog? Derved kan man få børn, der får gode resultater. Og det vil også være med til at løfte byggeriet også, eller faget som håndværker. Ja, det er ikke alle, der kan blive jurister. Efter vores behov her i Grønland, så er vi nødt til at indrette vores skolesystem, sådan at vi går ud fra har Grønland som undervisningsfag. Mange tak for det klare spørgsmål. Det er ikke mærkeligt, at en forælder, der har problemer, spørger politikerne, som skal lede landet. Jeg har selv et handicappet barn. I behandlingen og serviceringen af det handicappede, der skal man
der skal man arbejde ud fra pædagogernes og andre lignende fagfolks viden. Og for eksempel pædagogerne til går andre antager på grund af dårlige lytforhold. Det er en tungt arbejde. Man snakker om skolevæsenet, og man snakker den uddannelsessystemet. Så man er nødt til at arbejde med spørgsmål i stille og roligt, sådan at vi begynder at snakke om, hvordan man kan indrette uddannelsen af det handicappede. Jeg arbejder i det værksted jeg er værkstedsleder for unge, der har problemer. Og det er dem, der vil arbejde med de unge, der ikke har kunnet komme videre fra folkeskolen og få en videre uddannelse. Så vi er nødt til at arbejde med tingene sådan, og arbejdet skal tilrettelægges landsplanlægning. På landsplan. Siden jeg var barn, der har strukturen i skolen blevet ændret mange gange. Men jeg har altid takket for, at jeg er halvdansker, og jeg har arbejdet hos et dansk lærer, og at jeg er ordblind, og derfor har jeg ikke kunnet læse grønlandsk, men kan snakke grønlandsk. Jeg mener, at man er nødt til at stresse på her i Grønland. Grønlandsk, dansk og engelsk. Men hvad vil jeg gøre med hensyn til skolen? Vi mener, at man skal have bevare specialklasserne. Og vi skal have specialister og uddannede specialister, fordi vi har brug for dem. Min søn har gået i en specialklasse, da han var barn. Fordi han har ikke kunnet opnå nogle resultater på grund af læreren der ikke havde en speciel uddannelse og ikke kan læse her i dag. Vi har alle folk her i Grønland, alle personer her i Grønland. Det er ikke sådan, at alle skal kunne til at læse. Jeg mener, at specialklasse skal bevares. Og det er slut. Jeg har selv prøvet at læse til lærer, lige før at officielt starter. De er alt for kort at læse til lærer i dag, efter at officielt bliver indført. De er meget, meget begrænset, hvad de kan, når det bliver færdige. Her tænker jeg på, hvis man skal specialisere sig for handicappede og specialklasser, så må man tænke på at lave nogle linjer i læreruddannelsen, sådan at lærerne også får indblik i de områder. Jeg synes, de lærer, der bliver udlært linjer for sort, de mangler forskellige linjer. Nu gør Johanne Petersen. Det er vedrørende sociale udgifter. Jeg synes, der er for mange mennesker, der henter sociale ydelser.
De får betalt børneinstitutioner og lejligheder og husleje, og skal I fortsætte med det? Hun synes, det er for mange. Det er 20 spørgsmål. Det er rigtigt. Det er efterhånden et dagligdag. De gør det blandt andet, fordi vi har meget, meget høje husleje. Og når man så ikke kan betale det, så er det kommunen, der betaler det. Hvis vi skal ændre det, så må vi så ændre noget i social lovgivningen og undersøge det, hvad kan vi gøre. Især kommunerne har jo store udgifter til sociale udgifter. Utrolig mange penge bliver det fuldstændig rigtigt. Så derfor vil jeg sige det. Hvad kan vi gøre, hvis vi skal formindske sociale modtagere? Det er ikke mærkeligt, at man spørger om det. Altså når man tænker på Nordgrønland, der er mange arbejdsløse. For eksempel, vi har ingen marker, men vi bruger vores hav som marker, fordi man har ramt mange unge mennesker og pensionister til dem, at de kan tjene lidt ved siden af. Fordi vi har havet til at hente det der. Det må det ikke. Det resulterer selvfølgelig i, at de er nødsaget til at have social hjælp. Og samtidig så kan man så se herfra til Uman og Upernavik. Der er ingen anlægsopgaver. Man kan ikke engang høre tømmer, der slår et søm. For der er ingen anlægsopgaver. Og så samtidig, vi må ændre nu fra Dasut. Altså Rajsøtte Kommune har i hvert fald ikke tør for, at der er anlægsopgaver i Nordregionen. Så I vil prøve at komme. Mennesker gør det, man tilskynder dem til at gøre. Mange af de mennesker, der hæver deres sociale ydelser, de sidder i en ydelsesfælde. Det betyder ganske enkelt, at hvis de tager et arbejde, så får de færre penge, end hvis de ikke tager et arbejde. Fordi så falder deres boligsikring, så skal de betale mere for daginstitutioner, osv. osv. Det har Økonomisk Råds rapport for Skattevelfærdskommissionen, for flere år siden allerede påpeget, og vi har ikke gjort noget ved det endnu. Et andet ting, man skal huske på, det er, at det kan godt være, at der er mange arbejdsløse, men rigtig mange af dem befinder sig i det, der hedder matchgruppe 2. De har nogle problemer, der skal løses, for at de kan komme ind på arbejdsmarkedet. Så det, vi virkelig skal gøre, det er at satse på at opgradere de mennesker, sørge for at give dem de redskaber, der skal til, sådan at de rent faktisk kan tage det arbejde. Vi skal huske på, det gælder om, at vi alle sammen skal have muligheden for at få et værdigt liv. Og det skattevelfærdssystem, vi har nu, det tilskynder ikke folk til at få et værdigt liv. Det tilskynder dem til at blive hjemme og få deres pension. Og det skal vi simpelthen lave om på. Det er ikke et spørgsmål om arbejdspladser, det er et spørgsmål om, hvor arbejdspladserne er henne. Hvis man kigger på tallet af arbejdsløse, så er de allerfleste arbejdsløse desværre i matchgruppe 2, og det betyder, at de kan ikke tage et arbejde i morgen. Vi kan kigge rundt på fiskefabrikker rundt omkring i landet. Der er kinesere, der arbejder der. Så det er ikke fordi, der ikke er jobs til grønlændere. Det er fordi, at alt for mange desværre er i en situation, hvor de ikke er i stand til at tage et arbejde, og det skal vi hjælpe dem med. Vi skal hjælpe dem til at blive opgraderet personligt, sådan at de kan tage et arbejde, sådan at de kan få et endnu mere værdigt liv, end det vi kan tilbyde dem i dag. Og jeg synes simpelthen, at vi har spillet for lidt.
Tak for spørgsmålet. Det er et problem, som er i hele landet. Det vi kan tilbyde, det er, at vi må prøve at enten vi er i det udsende nok, der er i det lukket om i det andet sted. Vi må have flyttet noget fra nu til kysten, sådan at det også at det sted også har brug for til at starte det der erhvervsudvikling. Vi må også tænke på vi venter jo på råstofudvindingen i Grønland. Hvem der kommer og interesserer sig for det? Lad os selv starte det. Hvis vi ikke gør det, så kan vi blive ved med at vente. Vi må finde nye arbejdspladser. Det var det, jeg tænker på. Også fordi de berører selvfølgelig også arbejdsløshed, og dem, der henter sociale ydelser. De hænger sammen på en eller anden måde. Og dengang, der vil sige, men en af de vigtige, det er, at hvis vi ikke laver noget nytænkning inden for erhvervet og fornyelse, og at arbejdet bliver mere attraktivt, og at de kan betale sig at arbejde, så tror jeg ikke, at vi kan ændre ret meget. Det er meget, meget vigtigt spørgsmål. Faktiske forhold, det er sådan, at lister over arbejdsløse, det er mange hundredtal. Og så er der private virksomheder, der mangler arbejdskraft. Så det er min hverdag selvfølgelig desværre fra det på Grønland. Vi vil gerne bearbejde fisken i stedet for bare fryse det og så sende det afsted, fordi vi mangler arbejdskraft. Januar og februar måned. Vi har ellers mange der gerne vil arbejde. Vi kunne bearbejde fisken, men der er folk, der ikke vil møde på arbejde. Vi må stramme det på en eller anden måde. Vi ved godt lovgivningen, og jeg synes, at det skal være bedre fra systemets side. De fleste arbejdspladser siger jo, at vi gerne have fastboende arbejdskraft. Men når arbejdet skal udføres, så er vi nødt til at hente arbejdskraft udefra. Det er ikke godt for nogen flere. Derfor vil vi gerne stramme nogen, og jer, der gerne vil være med, de må meget gerne komme i samme båd. Så det de er flyttet fra en slomme til en anden slomme, og de kan ikke forbedre forholdet på den måde. Og tænder det ret, hvis vi skal få menneskeligt tilfælde, hvordan kan vi gøre? Vi skal have udgangspunkt os selv, hvis vi skal styre, og vi skal, derfor skal jeg høre rigtig godt efter, hvad jeg siger. Vi overtager gratis lejligheder en gang i 70'erne, og så er det de dyreste lejligheder i dag. Så må vi betale kun istandsættelserne. Når man giver det som gave, så kan man ikke byde højeste husleje for dem. Det var det første med hensyn til husleje. Og nummer 2, vi har penge i SISA op til 4 milliarder.
Og de er arbejderne i Sikh-medlemmer, der har oparbejdet det. Hvorfor kan vi ikke bruge de der penge til boliger, der er med, som folk er i stand til at betale, i stedet for at sende de der millioner penge til Danmark? I stedet for bare at snakke om det, når om 4 år, så tager vi det samme punkt igen. Men vi vil fra Partiet Nadaraq sige, boliger, som har stor betydning, det må vi har mulighed til at forbedre det. Hvad vil Siumut sige for at formindske sociale tilfælde? Jeg er kære medborgere. Hvis I føler, at I er mindre familie, der bliver sagt, at det er folk, der ikke kan arbejde, og de er klar til at arbejde. Men en i det andet, der har behov for støtte fra socialen, det må vi hjælpe. Men vi må have mennesket i centrum. Alt efter hvad behov har mennesket, og det var derfra, vi skal give hjælp. Vi er på vej til selvstændighed. Hvordan vi formindske sociale tilfælde? Vi skal få folk til at tro, at de har drømme, at de har drømme ligesom os. De er værd. Der er ingen udvikling i Nordgrønland. Jo, der er udvikling. Men der er også forhold steder, der er Sydgrønland. Så det er første gang, jeg stiller op til valget. Nu snakker vi om sociale tilfælde. Og vi har snakket om pensionister og førtidspensionister. Men der er også mange, der gerne vil samarbejde om forbedre disse, at finde løsninger på disse forhold. Det er det til næste. Og der er politikere, der flytter fra parti til parti, og der er et spørgsmål omkring det. Efter at være blevet valgt ind i Inatsisartut. Vi arbejder for, at man ikke kan flytte til andre partier, når man er blevet valgt ind. Hvem? Inatsisartut. Hvad vil vi ikke over det? Det er rigtigt. Det er ikke ualmindeligt, at man skifter parti. Jeg mener, at der er frihed, at man vil frarøve folk deres frihed, hvis man skal indføre sådan et system, hvor det ikke må flytte eller skifte parti efter at blive valgt ind, hvis jeg skal have sådan et krav.
man siger til folk, der er valgt ind, nu har du meldt dig ud af det her parti, så du kan ikke være medlem af Inatsisartut. Jeg mener ikke, at det er en måde, man kan indrette det på. Det er rigtigt. Også dem, der har stillet op til valg, blandt dem, der har stillet op til valg, finder vi ud af, at de har skiftet parti. Og man kan nok ikke komme over den tilstand. Og vi har hørt, at Sut har indsamlet underskriftomlinger, hvor til brug for forbud mod at skifte parti. Vi har lige haft partikongres, og der har vi besluttet, at det er forbudt med dobbeltmandater. Og jeg har arbejdet her i kommunen, dem, der har dobbeltmandater, er overhovedet ikke til nogen hjælp, det er kun i vejen. Så jeg mener, at der måske også indføres et system som os. Men ingen kan frarøve sin frihed. Det er vælgerne, der selv bestemmer. Det kan bare lade være med at genvælge dem, der har skiftet parti. Jeg har mærket, at folk, der skifter parti, og til sidst har I ikke flere medlemmer end Inatsisartut. Siumut kan ikke styre os, hvordan vi skal indrette os, og Inatsisartut har vi selv vedtaget. Der har vi valgt, at hvis vi skal blive valgt ind i Inatsisartut, så skal vi arbejde med, og det kan Siumut ikke bestemme, hvordan vi skal indrette os. I det sidste år, det er rigtigt, at her i det sidste år, der er flyttet fra partiet Inatsisartut. Og det er også nogen, der er flyttet fra Siumut til andre partier, og som igen er flyttet andre af et andet parti. Altså, der er til hvad vil svare? Vi kan ikke høre, at spørgsmålet er vælgerne nødt til at gøre op med sig selv. Og det er også det valgte politikere har også frihed. Og at der valgt ind i Inatsisartut skal have mulighed for at sit mandat i hele valgperioden. Og problemet opstår, når der er når folk i medlemmer i de enkelte partier bliver uenige. Og
Og at det kommer nok an på, at det enkeltes evner til at kunne samle medlemmerne i de enkelte partier. Med hensyn til dobbeltmandatet, det har andre partier taget stilling til. Er det sådan, at de så skal meldes ud fra deres enkelte tillidshavere? Jeg kan godt forstå spørgsmålet, fordi at det er valgperiode, der siger vi altid, det er folk, der skifter parti. Men vi kan ikke lave lovgivning om det. Og vi der stiller af til Inatsisartut, stille op på grund af, at folk skal se vedkommende som tillidsvægtende. Og hvis man skifter parti, så svækker man sin tillid. Med hensyn det sidste mange år, når vi har folk fra andre partier, så flytter det til Siumut. Der søgt også var med i Naalakkersuisut, at tingene ændrer sig, og vi har tilpasset vores politik til forholdene. Og vi har sagt, at Siumut ikke skal gøre os, hvordan vi skal indrette os. Så vi er også klar til at udgå i en koalition. Når man er medlem af Inatsisartut, så er man kun bundet af sin egen overbevisning. Så et parti er faktisk sådan lidt en kunstig størrelse, som man melder sig ind i, og som man bliver valgt sammen med. Faktisk er der ikke nogen regel, der siger, at man ikke kan stemme imod sit eget parti. Det kan man godt. Det kan godt være, at partiet bliver sur, hvis man gør det. Politik udvikler sig hele tiden. Partier skifter hele tiden, og personlige holdninger skifter hele tiden. De er sådan lidt flydende. Jeg har selv stået i den situation, at jeg ikke længere kunne stå inden for den politik, det parti, jeg var medlem, førte. Hvad skulle jeg så gøre? Skulle jeg sige, at jeg er nødt til at indrette mig efter det her, fordi det er det, jeg er blevet valgt ind på. Jeg mente jo, at partiet havde skiftet, at jeg ikke havde skiftet. Det kan vi jo diskutere, til solen går ned, men det får vi aldrig nogensinde noget svar på. Så der er ikke noget svar. Det, vi har valgt at gøre i Sulagratagis Institut, det er at sige, jamen, vi kan ikke forhindre folk i at forlade os. Vi tror ikke, der er nogen, der forlader os, for vi mener, det er det bedste sted at være. Selvfølgelig mener vi det. Men vi har en regel, der siger, at vi kan ikke modtage folk fra andre partier, medmindre vores hovedbestyrelse godkender det. Så det er den ene ting, vi kan gøre. Men partier skifter holdninger hele tiden, og hvis ikke man kan stå inden for de holdninger længere, så må man jo finde sig et andet parti. Partiet vil gøre, at man skifter fra parti. Og mange tak for spørgsmålet. Vi vil ikke blande os i, hvordan de enkelte partier vil indrette sig. Det er I vælgere, der skal bestemme, hvad der skal gøres. Og jeg vil ikke sige til andre, at vi har ikke mulighed for at vi kan ikke bruge dig. Så vi er nødt til at selv indrette os i hver enkelte parti. Torsdag der har vi vælgeraften i Asiat. Og hvis du har spørgsmål, så kan du komme ind i vores hjemmeside KNR og skrive dit spørgsmål.
Tak for i aften, politikerne og alle, der er med i aften. Fortsæt på aften. Som